for hvert åndedræt, du tager, slapper du bare mere og mere af. Og mærk lige dine fødder. Og mærk toppen af dit hoved. Det snorer helt vildt i mine arme og i min hals. Ja. Det eneste, jeg kan måle det med, det er at have en promille over 2,5. Ja, det er også rigtig godt. Lige så stille sådan. Jo. Du synes, det her det er bare fedt? Ja, no. Det er den fedeste terapiform, der findes nu. Anders Stjernholm! Læg dig ned og træk vejret. Hårdt. Det er åbenbart terapi, hvis man er hippie nok. Og Jens Peter her er jo en af Danmarks største hippier, tror jeg. Det var sådan, i hans konsultation var der flere krystaller end Supermans grotte. Og så var der chakra-tegninger, astrologikort og religiøse billeder over det hele. Jeg tror, at selv Dalai Lama ville bare tænke, Buddha mig i røven, han er en hippie, ham her, mand. Og det ville ikke undre mig, hvis Jens Peters hud pludselig faldt af, og så stod jeg for en Yoda fra Star Wars. Træk vejret, du skal. Hårdt. Og jeg fik ikke... Jeg fik ikke den store religiøse oplevelse ud af det. Jeg blev bare tårnhøj på ilt. Så det betyder, at jeg nu har en reserveplan, hvis jeg løber tør for bajer og tjal på Roskilde. Drenge, jeg har det. Vi lægger os ned, og så trækker vi vejret. Hårdt. Jeg lider af det, der hedder ADHD. Det, man i gamle dage kaldte damp. Det betyder, at jeg har noget koncentrationsbesvær, og så kan jeg også være meget hyperaktiv. Og nu er jeg med på, at I har set Simon Talbot og Simon Kold henholdsvis på scenen, som er et studie i hyperaktivitet og koncentrationsbesvær. Jeg har så bare lige det helt rigtige mix af de to. Og det betyder blandt andet, at jeg kan have meget, meget svært ved at styre mine tanker og meget svært ved at multitaske. Det er jo sådan noget, som kvinder er gode til. De kan dyrke sex med mig og tænke på noget rart samtidig. Det gør mænd jo ikke. Når mænd dyrker sex, så tænker de på noget ærgerligt for at holde længere. Altså, så ligger man og hugger ind og tænker på cykelløb, eller opvask, eller hendes personlighed. Det kan jeg desværre ikke gøre, fordi jeg kan kun koncentrere mig om at dyrke sex. Så i en alder af 27 år er jeg stadigvæk en samleje sprinter. Altså, jeg er nødt til at starte på sætningen, var det også godt for dig, før jeg overhovedet trænger op i hende. Og der er mange, der bliver sure, når jeg siger, at jeg har ADHD. Så siger de sådan, det passer ikke og sådan noget, fordi jeg ikke er sådan omkring fra en lille spil op med, at der børster tænder i ketchupånden ned af sandpapir, bare for sjov. Jeg er ikke hårdt nok ramt, meget undskyld, men altså, man ser da ikke folk med briller blive antastet på gaden. Sådan, ja, når du kommer der med din nærsynlighed, Marker, så spytter du bare blinde lige ind i hovedet, ikke? Og der er også nogen, der tror, at ADHD slet ikke findes. Scientology for eksempel tror, at det er det rene hokus pokus. Det eksisterer slet ikke. Scientology. En sekt, der tror på, at en forfatter fik en overjordisk inspiration til at fortælle os andre, at vi alle sammen er besat af aliensjæle efter en etnisk udrensning af den intergalaktiske kejser Zeno for 75 millioner år siden. Seriøst, det er det, scientologer tror på. Men at jeg skulle have en lille fejl i nervecenteret i det strukturelle hjernecenter, der gør mig en lille smule koncentrationsbaseret. Nej. Der må du længere ud på landet med. Den køber de ikke sådan lige. Jeg kan også meget godt lide, at der er mennesker, der laver grin med Scientology, fordi det er en religion, der opstod inde i hovedet på en alkoholisk forfatter. Men altså, kristendom opstod, da en utro møgkælling kom med en lidt for kreativ røverhistorie til sin forlovede, ikke? Det var en hellig åndskat. Det var slet ikke postbud. Slap af, skat. Læg dig ned på gulvet og træk vejret, ikke? Hårdt! Tak skal I have!